fredelige lige efter Monik. Og det er en hoppefølge, der tilhører Hellebjerg Ost i Holstebro. Og her til 4 følge er det selv. Den næste i rækken er katalog nummer 31, det er hoppefølget Felice. Hun er efter Sonic og med Deneo som overfra. Følget her fra Hellebjerg i Holstebro. Det er sådan et herligt feminin hoppefølge af fremragende type. Hun er passende ædel, hun er højt stillet, hun har et herligt udtryk, og der er nogle store hammer i følget også. Lemmerne de er passende fører, og der er en god bevægelse i skridt og galop, og særdeles god og smidig travbevægelse. Og følget her er ligeledes med finalen i eftermiddag. Og den sidste i holdet her er katalog nummer